Der er også nogle baner, sådan, der har en 2-player setting. Hvor at der, altså det er lavet til 2 spillere, hvor at det er separate inputs i duels. Det bliver fucking forvirrende. Ja. Ja, virkelig. Det er vildt. Last long, last long. Nice. Please? Oh shit, jeg klarede den! Jo! Oh shit. Nice. Den havde jeg... Det kom out of nowhere. Oh. Sådan, jeg spillede ikke særlig godt i dag. Nå, for du skal tælle mine attempts. 698. Okay, no offense. Okay, måske lidt, men så lidt som muligt. Tæller du på engelsk? 185. 1385. Right. That's GG then.